Jeg sad og tænkte på en gave til min kones fødselsdag. Hun har begyndt at snakke om en middag ud på Noma. Pludselig så gjorde jeg det. Jeg bestilte sgu et bord. Og 42 måneder efter lød de smukke ord. Du er nummer 3 i køen nu. Og jeg følte mig helt høj. Til sidst så fik vi bord. Så var det ud og købe nyt tøj. Dagen kommer vi var spændte. Verdens fineste restaurant. Vi satte os ved bordet, og menuen den var lang. Der var regnorme og myrer, og en lækker stak med hø. Det smagte næsten godt, men pludselig troede jeg, jeg skulle dø. Det begyndte at rumle, og jeg svedte, og jeg frøs. Jeg tænkte, hvor jeg har vildt på Noma, da helvede brød løs. Og min mave gik i overgang, mit lår blev mærkeligt vådt. Jeg svinede alt mit kones tøj, og kastede voldsomt op. Oh, Noma, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tør fjerne min hånd, som lige nu holder ballerne sammen. Ba, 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 ba. Noma tog det pænt, de kunne se, jeg havde skidt. Vi talte ikke om det, og det hjalp faktisk lidt. Folk holdt op med at kigge, alt var næsten helt normalt. Men inde i min mave var der stadig noget galt. Så kom tjeneren tilbage, og han gav os den besked, at hovedretten var fanget op i Nordsjælland et sted. Det var en næsten død muldvarp på en jordbundssymfoni. Der tog min første bid, skreg den sit allersidste skrig. Vi fik brakvand, mos og grene, og de lækreste små sten. Der var en pudsig lugt af tarmgas nede ved mit højre ben. Vi skålede og nød de imponerende smagsindtryk. Men pludselig gav min mavesæk de underligste ryg. Og min mave gik i overgang, mit lår blev mærkeligt vådt. Jeg svinede også min kones tøj og kastede voldsomt op. Og Noma, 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 sikke en dejlig dag. Ja, jeg har spist på Noma, vi fik vandmandskage. Ja, jeg har spist på Noma, vi fik kat og smag. Åh, oh, tak du skønne Noma, vi fik diarré. Besøget ud på Noma kostede 14 syge dage. Blev lagt i kunstig koma, men jeg skal sgu ikke klage. For nu kan jeg endelig holde begge mine baller sammen. For da ba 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 ba